tror sgu, jeg forlader gruppen. Drengene, det hele. Hvad fuck snakker du om? Det kan du ikke. Vi skader kun os selv. Vi viser handlinger. Hvad fuck vil du snakke om? Hvordan kunne I lade mig dø for helvede, mand? Det bliver kun værre og værre. Vi kan simpelthen ikke gøre mere noget. Hvordan går det med din mor? Ham, det gør det bedre med. Hvad er det, vi skal opnå? Okay, hør her. Pas til møde i aften. 18.00. Du ringer til Jens fra Øst. Få dem til at samle folk. Jeg ringer til Per fra OC. Og så vil der sharp 18.00. Skyder ved i går. Jeg ved, det var dig. Der er helt styr på det med dine møder. Men stort er det her inden for 24 timer.